Jeg opførte mine teaterstykker, og det kostede 10 øre at komme ind for boligforeningens unger, og 5 øre i søgkammeret. Senere hen, så fik jeg lov at låne min mormors smalfilmskamera med sådan et stykke svejsmekanik fra 1958, sort-hvide 8mm smalfilm, og jeg begyndte at lave små film. Lars von Lillund. Jamen de der film, jeg har været omkring 12 år, og det var en slags Mel Gibson-film. Og en Mel Gibson-film, jamen det er en film på en 12-års intelligensniveau. Men lidt tynd handling. En del action og noget sadisme. I dag ligger de der smagfilm faktisk på Aalborg Udmuseum, for eksempel på Børns Vej i 60'erne. Så jeg var sådan en næstelærende dreng. Og selvfølgelig på et eller andet tidspunkt, så bliver hænderne for store til de der dukker, og så gik der, så kom den skæve tamburimand med høj musik og sort nippe, og så gik det den vej i nogle år. Og senere hen, så fandt jeg tilbage på sporet, jeg havde opdaget violin. Og en drømmeviolin, som min far har spillet violin hele livet, så jeg kendte godt lyden, men jeg havde egentlig ikke forestillet mig, at jeg selv skulle blive grebet af det. Men det blev jeg på noget, der hedder en ølejr på Livø i 71, tror jeg. Jeg var omkring 17-18 år, ikke? Og der sad simpelthen den smukkeste cigøjnerpige splitter for noget på en brandstabel, kun iført et initial, og så spillede hun det mest djævelske violinspil. Det faldt jeg for. Så sad det dernede foran alle drengene og kiggede. Og jeg ser hende stadig. Jeg møder hende. Hun er gift med hende, der er Lasse. Hun hedder Mathilde. Og så sagde hun, at hun var 17. Der var engang en lille spil. Mester Jægerkongen. Der digtede sin verden frem og kom for sent i sen. Han var for svimmel og for sober, havde lidt til grund. Verden er så fuld af far, men han faldt på grund. I en kælder under virkeligheden stod en bænk ved teatret, hvor han spillede det, han havde tænkt. Hans bedste ven var indianer og blev assistent. Han kunne se i mørket og var ikke alt forventet. Drejebogen svømmede om en verden, som de så. Hvor de små blev store, og de store de blev små. Hånden oppe i prinsessen gav dem kuldegys. Og med fist og kvægte de i rødt kulisselys. Mester Jægge, digte dagen frem. Mester Jægeren, far Mester Jægeren, længe sig tiden hjem. Men årene forsvinder, og deres hænder var en dag for store til den form, som dukker de nu har. Så kom den skæve tamburin med mest grønne løb. Gav smag for høj musik og spildte stjernestøv. Og da teatret lukkede, så skrumpede de ind, mens de løb i røven af en pusher, der hed Finn. Dagens lys giver særøjne, og deres drejebog skrev dem lidt utydeligt og ikke rigtig klog. Mester Jægger og Mester Jægger, Mester Jægerdreng, længe sad tiden hjem. Hans bedste ven var indianeren, brændte sine fjer, og mødte Jesus ved vej, og er ikke indianer mere. Jæger blev symptomfri ved sin egen medicin, og en pige
pige, der nu spiller drømmeviolin. For hun spillede en melodi, hun havde lært nede i et mørke, hvor det at se er svært. I en kælder under virkeligheden nødnes et refrain, man mener stammer fra en lille mesterjægerdreng. Mesterjægerdreng, digter dagene frem. Mesterjægerdreng, længes af tiden.